Jeg blev født i 1952. Ja, som fransk mand. Dengang hed jeg Europæiske Kul- og Stålfællesskab. Efter 2. verdenskrig var Europa et kaos. Men jeg fik til opgave at skabe fred mellem de deltagende lande. Jeg var i sandheden en helt. Årene gik, og jeg blev større og større, stærkere og stærkere. Da jeg var 6 år gammel, blev Romtraktaten vedtaget, og jeg blev til EF. Der var idéer om, at jeg skulle skabe et indre marked, der ville give borgerne i Europa et utal af fordele. I 1993 slog mine kræfter for alvor til, og Europa blev blandt andet fri fra toldmure. 1. januar 1993 blev jeg til EU, den Europæiske Union, på grund af Maastricht-traktaten. Men Danmark havde forinden givet mig en del problemer. Den ville ikke tage imod mine superkræfter. Og ja, det er blegfisen der, vi snakker om. Så det måtte vi tage op i en kamp. Kaptajn Europa. Yeah. For Danmark. Men vi løste problemet. Med Edinburgh-aftalen, som havde de 4 kendte forbehold, lykkedes det mig at skabe et stærkt økonomisk og politisk fællesskab. Hele tiden blev jeg stærkere og stærkere. Mine muskler voksede, og mine superkræfter blev endnu mere effektive. Jeg var ustandelig. Og traktaterne væltede ind. Jeg siger jer, jeg laver ikke andet. De når bare ud til flere og flere. De er virkelig effektive. Jeg siger jer, virkelig effektive. Mine superkræfter laver fælles love, som beskytter alle EU-borgere, beskytter naturområder, giver jer fri bevægelighed og mulighed for at handle tværs over landegrænser. Mine kræfter hjælper landbruget, de fattige og bekæmper kriminalitet. Ja, jeg er i sandhed en superhelt.